Øerne i Drømmeland. Der findes faktisk et sted, man ikke kan finde på et kort. Man kan ikke finde det på telefonen, og man kan slet ikke finde det i en atlasbog. Ikke engang hvis man leder meget længe med en lup eller en lineal eller en blyant bag øret. Det sted, det hedder Drømmeland. Drømmeland ligger et sted mellem det sidste suk inden søvnen og det første glimt af en drøm. Det kommer stille, næsten som dug på græs, næsten som når man lægger hovedet på puden og mærker, at kroppen bliver tungere og tungere, mens tankerne bliver lettere og lettere. I Drømmeland er der et hav. Ikke et vildt og uroligt hav, men et hav, der glitrer blødt i måneskin og morgensol på samme tid. Et hav med små gyldne bølger, som vipper roligt frem og tilbage, som om de synger en sang, kun drømmene kan høre. På det hav, der ligger øer, og der er mange øer. Nogle er store, og nogle er små. Nogle dukker kun op, når man virkelig længtes efter dem. Hver ø er et sted. Det er et sted, man godt kan lide at være. Et sted fyldt med glæde, varme, latter, tryghed eller eventyr. Der er for eksempel Sommerland Sjællandøen, hvor alting dufter lidt af sommer, solvarm træterrasse og glæde i maven og en masse forlystelser. Man kan høre en fjern latter af plaskevand og glade fødder, der løber gennem dagen. Der er også Prinsesseøen, hvor små slotte står i morgensolen, og kjolerne blafrer som blomster i vinden. Her er der kroner, glimmer, hemmelige trapper, der er små teselskaber og venlige drageunger, der hellere vil lege gemmeleg end at være farlige. Der er også Campingøen, hvor duften af bål breder sig og regn på teltdug, lune soveposer og kakao i krus. Her kan man sidde længe i campingstol og lytte til græshopper, mens himlen bliver mørkeblå, og nogen peger op og siger, se, endnu en stjerne. Der er også Lejelandsøen, hvor gulvene er bløde og rutsjebanerne krøllede, og latteren hopper helt op i loftet og tilbage igen. Her må man tumle, lege, klatre. Man må også godt falde lidt, men man må også godt rejse sig igen, uden at nogen siger, at man skal være pæn hele tiden. Men faktisk er der også Bamseøen, og Bamseøen er næsten altid lidt fjollet. Her bor nemlig alle de bløde bamser i alle størrelser. De tager ting meget alvorligt, som for eksempel vigtigheden af pandekager med syltetøj, lur under tæpper, og at have præcis den rigtige sutteklud med til teselskab. På Bamseøen går alting lidt langsommere, men latteren kommer hurtigt. Og det bedste ved Drømmeland, det er, at man kan rejse mellem øerne, ligesom man har lyst til. Man gør det faktisk ikke med store færger eller larmende skibe. Man gør det med små drømmebåde. Og drømmebådene findes i mange slags. Nogle er smalle og hurtige som små sølvfisk. Nogle er runde og hyggelige som flydende redegynger. Nogle har sejl af stjernestøv, og nogle har små klokker i masten. Nogle ser ud, som om de er bygget af måneskin og sommerminder. Man må gerne låne en drømmebåd, når man kommer til Drømmeland. Og hvis man rammer den helt rigtige vind, drømmevinden, så kan man få virkelig meget fart på. Man kan faktisk få så meget fart på, at håret det blafrer. Så meget fart, at øjnene bliver store af glæde. Så meget fart, at man næsten glemmer at holde øje med, hvor man egentlig skulle hen. Og det er netop det, der skete for Alba. Hver aften, når Alba var ved at falde i søvn, blev der aftalt et sted i Drømmeland. Hey Alba, skal vi mødes ved Sommerland Sjællandøen i nat, lød det måske. Eller, i nat skal vi altså mødes ved Prinsesseøens store trappe. Eller, lad os nu tage til Campingøen og drikke drømmekakao ved bålet. Alba nikkede altid ivrigt, fordi det lød ret dejligt. Sådan helt bestemt, helt sikkert. Ja, det skulle vi i hvert fald. Men så snart Alba kom til Drømmeland og fik lov at låne sin drømmebåd, så skete der næsten altid det samme. Hun satte af, hun fandt vinden og susede afsted, lige forbi Sommerland Sjællandøen og lige forbi Prinsesseøen og lige forbi Campingøen. Nogle gange kunne man stå og vinke og kalde, Alba, jeg står her. Men Alba sejlede bare grinende forbi med vinden i håret, fordi hun havde fået øje på noget.
Bamseøen, råbte hun måske. Der er pandekager, eller se, Legeøen har fået en ny tunnel, eller nej, vent, der er en enhjørning ved Prinsesseøens sidehavn. Og næste morgen, så kunne man drille hende lidt. Jeg stod altså igen ved Sommerlandøen og ventede, sagde man måske med et lille smil. Jeg kunne tydeligt se dig. Du kom susende med fuld fart og sejlede bare lige forbi, som om du havde en aftale med Bamseøen eller sådan noget. Alba begyndte altid at grine lidt. Ej, gjorde jeg? Ja, det gjorde du altså. Men så prøver vi altså igen i nat. Og det gjorde de hver gang, og igen og igen. For sådan er det nogle gange i Drømmeland, og i virkeligheden også. Man vil gerne mødes, man vil gerne finde hinanden, man mener det helt ærligt. Men så kommer der lidt fart på, og man ser noget spændende, og pludselig er man et andet sted, end man havde regnet med. En nat skete der dog noget lidt særligt. Alba, hun faldt i søvn, som hun plejede. Stille og varmt. Med dynen op omkring skuldrene, og kinden tung mod puden. Da hun kom til Drømmeland, lå havet klart og skinnede foran hende. Ved den lille bådebro stod en gammel bådudlåner. Han stod altid der, men man lagde ikke rigtig altid mærke til ham. Han havde en hat af blød filt, et skæg som skum på bølgerne, og øjne, der så ud, som om de havde kigget ud over Drømmeland i hundredvis af år. God aften, Alba, sagde han. God aften, sagde Alba, og hoppede næsten af glæde. Må jeg låne den her hurtigste drømmebåd i nat? Den gamle bådudlåner smilede. Altså, det må du måske godt, men fortæl mig lige først, hvor vil du gerne hen i dag? Alba tænkte sig lidt om. Jeg tror nok, at det var Sommerlandøen, jeg skulle mødes. Tror du? Ja, måske. Eller også var det Prinsesseøen. Eller var det Kageøen? Jeg kan ikke huske det helt. Sagde bådudlåneren. Så er spørgsmålet jo ikke bare, hvilken båd der er hurtigst. Spørgsmålet er, hvilken båd er bedst til at lægge mærke til det, man sejler forbi. Alba så pludselig lidt forvirret ud. Findes der sådan en båd? Det gør der, sagde han og pegede. Lidt væk fra de slanke hurtigbåde lå en anden båd. Den var virkelig smuk, men ikke sådan pralende. Den var hvid med lyseblå kanter, og i stævnen hang en lille klokke, som ringede meget stille, hver gang vinden rørte ved den. Den hedder Nærvær, sagde bådudlåneren. Er den langsom? Spurgte Alba sådan lidt mistænkeligt. Nej, sagde han, men den skynder sig ikke forbi det vigtigste. Alba tænkte lidt. Hun havde egentlig mest lyst til den hurtigste båd med de skinnende sejl. Men så kom hun i tanke om alle de gange, hun om morgenen havde hørt, at nogen stod og ventede, mens hun var faret afsted mod noget andet og sjovt. Okay, så tager jeg Nærvær, sagde hun. Bådudlåneren nikkede, som om det var et godt valg. Hvis vinden bliver for stærk, så husk 3 ting, sagde han. Se dig omkring, træk vejret og lyt efter hjertet. Alba steg ombord. Drømmebåden gled ud på vandet næsten af sig selv. Først roligt, så lidt hurtigere. Så fik den fat i vinden, og sejlet løftede sig, og Alba mærkede den dejlige susen i maven. Uhu, råbte hun. Hun sejlede ud mellem øerne, og snart kunne hun se dem i det fjerne. Først kom Lejelandsøen til syne. Der hoppede skumgummibolde op over murene, og farverige tunneler snodede sig som regnbueorme. Det så sjovt ud. Alba fik straks lyst til at dreje båden derhen. Bare lige et kig, sagde hun til sig selv, men i det hun greb om roret, så ringede den lille klokke i stævnen. Kling! Alba stoppede. Se dig omkring, huskede hun. Så hun så sig lige omkring. Lige der, lidt længere fremme, der lå en anden ø. Den blinkede gyldent i solen, duftede af sommer og grin. Sommerlandøen. Gud ja, hviskede Alba. Det var jo der. Båden gled videre, og ved broen på Sommerlandøen stod der faktisk en skikkelse og vinkede. Alba! Jeg så dig, råbte Alba lykkeligt. Hun sprang i land, og de gik sammen et stykke. De hørte vand lege mod bassinkanterne, mærkede sommerluften, og de stod helt stille et øjeblik og lyttede til det hele.
Det er mærkeligt, sagde Alba. Jeg troede det vigtigste ved øerne var at prøve alting. Måske er det også lidt det, lød svaret. Men nogle gange er det vigtigste at være der, mens man er der. Alba tænkte over det. De gik videre forbi grinende karuseller og bløde skygger fra træerne. De behøvede ikke at skynde sig. Der var tid. Efter en stund gik Alba tilbage til båden. Vi ses ved næste ø, spurgte hun. Ja, lød det. Måske ved Prinsesseøen. Men husk, ikke så hurtigt, at du glemmer at kigge. Alba sejlede videre. Nu kom Prinsesseøen frem. Tårnene glimtede i rosa og guld, og små hvide broer spændte sig over kanaler med åkander. Der var musik et sted inde bag slottet, og en flok sommerfugle fløj som levende konfetti gennem luften. Alba blev så betaget, at hun næsten sprang i land med det samme. Men igen ringede den lille klokke. Kling! Træk vejret, kom hun i tanke om. Så Alba satte sig et øjeblik midt i båden. Hun trak vejret ind, langsomt. Hun trak vejret ud, endnu langsommere, og med det samme blev alt lidt klarere. Hun kunne mærke vinden mod kinderne, høre vandet mod bådens sider. Se den lille bro ved Prinsesseøens havn, og der på broen stod nogen allerede og ventede med et smil. Du kom, sagde stemmen. Ja, sagde Alba og smilede. Denne gang kom jeg. På Prinsesseøen gik de gennem små havegange, hvor blomsterne nikkede, som om de kendte dem. De drak usynlig te af meget fine kopper. De satte kroner på hinanden og opfandt tåbelige højtidelige navne. De lå så meget, at en lille drageunge faldt om på ryggen af grin og måtte have et kiks for at komme sig. Men midt i latteren skete der noget smukt. Alba opdagede, at det ikke bare var øen, der gjorde hende glad. Det var ikke kun slottet, kjolerne eller glimmeret. Det var også det, at hun delte det med nogen. At nogen stod der ved siden af hende og så det samme, hørte det samme, lå det samme sted. Det gjorde glæden større, som om man kunne holde den i 2 hænder i stedet for i 1. Senere sejlede Alba videre igen. Nu kom hun til campingøen. Her var luften køligere og blødere. Der duftede mere af gran, soveposer, lune tæpper og noget sødt fra et lille bål. Teltene stod som små huskende drømme i græsset, og i det fjerne kunne man høre den rolige lyd af en lynlås, der blev trukket op og ned. Alba lagde til ved en træbro og gik i land. Ved bålet sad allerede en lille flok. Der var plads til hende mellem dem, som om nogen havde regnet med, at hun kom. Her må man gerne bare sidde, sagde en stemme. Skal vi lave noget? Spurgte Alba automatisk. Jo, sagde stemmen venligt. Vi sidder. Alba smilede lidt. Så sad de bare der. De så ind i gløderne. Lysene op i mørket, der ikke var farlige. Lysene på bålet, vinden og hinandens stille nærvær. Efter lidt tid sagde Alba lavt. Jeg tror nogle gange, jeg skynder mig så meget mod det næste sjove, at jeg ikke opdager, hvor dejligt der egentlig er, lige der hvor jeg er. Det gør mange, sagde en af de andre. Man kan godt længtes efter eventyr og stadig have brug for at stoppe op. Alba nikkede. Hun mærkede noget varmt indeni. Ikke den vilde varme fra fart og sus, mere som varm kakao. Som en hånd omkring et krus, som følelsen af at være sammen, uden at skulle præstere noget. Da bålet var brændt lidt ned, stod hun ombord igen. Nu var der stadig flere øer. Bamseøen selvfølgelig, hvor alle vinkede med poterne og tilbød pandekager og kram. Der var Lejlandøen, hvor latteren buldrede som små glædestorme. En ø med gynger lavet af måneskin. En ø med biblioteker i trætoppe. En ø, hvor man kunne hoppe i skyer og lande i blomsterengen. Drømmeland var stadig fuld af muligheder, men Alba opdagede noget nyt. Man behøvede ikke at vælge mellem drøm og nærvær. Man behøvede ikke at vælge mellem glæde og ro. Man behøvede ikke at vælge mellem eventyr og dem, man holder af. Man skulle bare nogle gange sænke farten nok til at opdage, hvem
og hvad der faktisk var lige der. Så den nat sejlede Alba videre mellem øerne. Ikke langsomt hele tiden, men heller ikke sådan blindt hurtigt. Hun fik stadig fart på, når vinden var god, og hun lå stadig højt, når båden gyngede og dansede over bølgerne. Men hver gang hun mærkede, at hun var ved at suse forbi det hele, ringede den lille klokke. Kling! Og så huskede hun. Se dig omkring, træk vejret og lyt efter hjertet. Og hver gang opdagede hun noget. En hånd, der vinkede fra en bro. Et ansigt, der lyste op, fordi hun faktisk kom. Et øjeblik, der var værd at blive i. En glæde, der blev større, når den blev delt. Og til sidst blev himlen i drømmeland lidt lysere. Det gør den altid lige før morgen. Ikke fordi drømmen forsvinder helt, men fordi den begynder at lægge sig blidt ind som minder og varme i kroppen. Alba sejlede tilbage mod den lille bådebro, hvor bådudlåneren ventede. Hvordan gik det så? Spurgte han. Alba steg i land og holdt stadig om bådens regling et øjeblik, som om hun ikke helt var klar til at give slip endnu. Jeg nåede ret mange øer, sagde hun. Men det bedste var ikke kun øerne. Nå, sagde bådudlåneren. Det bedste, det var at opdage, at man godt kan være på vej og samtidig være til stede. At man godt kan drømme stort og stadig lægge mærke til dem, man sejler sammen med. At man godt kan længtes efter alt det spændende og samtidig huske at mødes. Bådudlåneren smilede. Så lærte du noget vigtigt. Alba nikkede. Og hvis jeg glemmer det i morgen nat, så prøver du bare igen, sagde han. Det er det, drømmen er til for. Næste morgen vågnede Alba med et smil på læben, og som altid kom det kærlige drilleri. Ved du godt, at jeg stod og ventede på Sommerlandøen en gang for længe siden, lød det måske. Alba lo. Ja, men i nat så jeg dig. Gjorde du? Ja, og ved Prinsesseøen, og faktisk ved Campingøen, og lidt ved Bamseøen også. Men der spiste vi vist pandekager. Så lå de begge to. Og måske var det bare en drøm, men måske var det også noget andet. Måske var det en måde at huske på, at vi alle sammen sejler lidt rundt mellem øer i vores liv. Mellem glæder, planer, drømme, sjove ting, minder og alt det vi håber på. Nogle gange suser vi så hurtigt, at vi glemmer at se til siden. Nogle gange får vi så travlt med at nå det næste, at vi næsten ikke mærker det, vi allerede står i. Nogle gange leder vi efter noget stort, mens nogen står lige ved siden af os og venter med et smil. Og nogle gange føler vi os helt alene på havet, indtil vi stopper op og opdager, at der faktisk er lys i andre både rundt omkring os. For det er også sådan i drømmeland. Man kan sejle hvorhen man vil. Man kan drømme om alt. Man må drømme om alt. Man må besøge glade øer, fjollede øer, stille øer og øer, man endnu ikke har været på. Men det er godt at huske at stoppe lidt op. Se sig omkring, mærke vinden, trække vejret og mødes med dem, der er lige der, i virkeligheden, i hjertet eller i drømmen. For man er ikke rigtig alene. Ikke når nogen tænker på en. Ikke når nogen glæder sig til at mødes. Ikke når nogen står ved en lille bro på en drømmeø og vinker. Ikke når ens hjerte stadig kan finde vej til varme steder. Og hvis man en nat sejler for hurtigt forbi igen, så er det ikke verdens ende. Så kan man bare smile lidt om morgenen og sige, jeg så vist, at du susede forbi mod Bamseøen igen. Ja, det kan den anden måske svare, men så prøver vi igen i nat. Og det er måske noget af det tryggeste ved alt sammen, at drømmeland ikke lukker, at øerne ikke forsvinder, at drømmebådene altid kan lånes igen, og at der altid kommer en ny nat og en ny sejltur. Og at drømmeland ikke lukker, at øerne ikke forsvinder, at drømmebådene altid kan lånes igen. En ny sejltur, et nyt møde, et nyt sted at ses. Måske ved Sommerlandøen, måske ved Kageøen, måske bare ved Markøen, måske ved Prinsesseøen.
Og måske ved Lejlandøen. Måske bare ved en ø, ingen endnu har opdaget. Eller måske bare i den stille følelse af, at man er forbundet med nogen. At nogen holder af en. At nogen håber at mødes. At nogen vil dele glæden med en. Og mens søvnen bliver dybere, og havet i drømmeland gynger blidt under stjernerne, sejler små drømmebåde stille mellem øerne. Nogle med fuld fart. Nogle i et roligt tempo. Nogle på vej mod grin. Og nogle på vej mod hvile. Og nogen på vej mod dem, de holder af. Alle sammen under samme milde himmel. Alle sammen med mulighed for at standse op. Alle sammen med mulighed for at mødes. Og hvis du en nat kommer til drømmeland, og du får lov at låne en drømmebåd, og vinden tager godt fat i sejlet, så må du gerne sejle hurtigt. Du må gerne fryde dig. Du må gerne le. Du må gerne drømme dig til alle de øer, du længtes efter. Men husk den lille klokke. Se dig omkring. Træk vejret. Lyt efter hjertet. For måske står der nogen og vinker på en bro. Måske venter et øjeblik på dig. Måske venter de på dig. Måske er der glæde, du ikke skal suse forbi. Måske er der varme, der gerne vil deles. Måske vil du opdage det samme som Alba. At eventyr er dejlige, at drømme er vidunderlige, men at nærvær gør det hele endnu smukkere. Og når vi stopper op og ser hinanden, bliver selv de bedste drømme mere virkelige. Og så er man aldrig rigtig alene. Godnat. Sov rigtig godt.